spatfatning. Der er mange måder, man kan holde på et bordtennisbat. I Kina holder man sådan, eller sådan. I Europa holder vi de fleste af os sådan her på battet. Pegefingeren går op langs den ene side her, og man holder sådan her på den anden side. Det giver nogle fordele. Man kan spille forhåndsslag heroverfra, man kan spille baghåndsslag heroverfra. Hvis man har en spiller i sin klub, som holder en lille smule anderledes på battet, men har nogle rigtig fine slag med det, så i stedet for at rette på ham, så tag en snak med ham omkring fordele og ulemper. For man kan se, at nogle af de bedste spillere i verden faktisk har lidt forskellige fatninger, og nogle gange får nogle fordele af det, så det er ikke, der er ikke kun én sandhed her.